Drømmer du om at flytte til et lille lokalsamfund, men vil alligevel gerne være tæt på alting? Så er Vejrup noget for dig. Jamen, er der en skole? Er der fritidsaktiviteter? Er der indkøbsmuligheder her? Er det til at få en byggegrund? Mange spørgsmål melder sig, men hvem er bedre til at svare, end dem, der allerede bor i Vejrup? Der er en god skole og en masse gode venner, og der er en masse sport i fritiden og alt muligt i fritiden. Legepatrulje, det er, når der er børn, der ikke har, hvis det er nogen, der ikke har nogen at lege med, så kan de komme hen til os, så leger vi mange forskellige lege. Man kan gå til spring, det går jeg også til. Og man kan gå til svømning, det begynder i dag. Jeg går til badminton og fodbold over ved hallen, over ved multibanen. Man køber jo sådan nede ved købmanden og ved døgneren, eller så kan vi til Bramming og handler. Jeg køber mest chips og slik og bare sådan noget dagligvarer. Ja, vi har 2 små butikker. Ellers så er det nok Esbjerg eller Bramming. Multibanen, det ligner en fodboldbane, og så er der bare sådan noget hegn om den. Men man behøver ikke kun at bruge den som fodboldbane. Man kan bruge den til alt muligt andet. Jamen, hvis vi startede her, så ville jeg nok vise dig om til hallen og klubhus og sådan noget. Og så bare en tur ned ad Storgade ned til kroen, og så bare den vej ned til købmanden og frisøren og sådan noget. Det er jo, at der er fred, og der er ikke så meget støj. Og så er der heller ikke så tit ballade. Næsten alle de kender hinanden, så man føler sig mere tryg her, når det er sådan en lille landsby, i stedet for sådan en stor by som Esbjerg. Mit navn er Per Borkald, ny centerleder i Vejrup Band- og Fritidscenter. Og det er et nybygget center, som lige er blevet renoveret fra top til tå her i vinters. Og nu kan vi alt. Jeg hedder Pernille Jensen. Jeg er medarbejder i Vejrup Ungdomsklub. Vejrup Ungdomsklub, det er et sted for unge mennesker. De kan komme 3 dage i ugen fra 7 til 10. Vi laver ture. Vi har lige haft en tur hvor vi cyklede til Tyskland, 80 kilometer. Vi er 50 medlemmer, så der er godt gang i den altid derovre. Vi har nogle sjove temaaftener. Vi tager på ture, blåvandsture, hvor vi er sådan en hel weekend. Jeg hedder Mike Madsen, og jeg er skytte her i Vejrup. Jeg kan godt lide at være skytte, fordi at man lærer nogle andre mennesker at kende, som man måske ikke snakkede med før. Og man kommer ud nogle andre steder og skyde, og så er det også bare spændende det med at... Det er måske ikke en sport, piger går så meget til, men jeg synes egentlig, det er en spændende sport, selvom de fleste egentlig er drenge, der går til det. Jeg hedder Knud Christensen, og jeg vil gerne fortælle om vores seniorklub, hvad vi har at byde på og sådan noget. Og vi har aktiviteter løbende i hele ugen, og mandag, der har de cykelture om formiddagen, og så er vi når det skyder i vores skydelokaler med eftermiddagen. Tirsdag holder vi idræt om dagen. Og der er jo, golf, og vi har bowling, og så har vi møde en gang i måneden. Jeg hedder Kirsten Christensen, og jeg er formand i Vejrup Idrætsforeningens festudvalg. Vi er et festudvalg, som blandt andet arrangerer fastelavnsfest for børn, vi arrangerer fastelavnsfest for voksne, plus vi laver et julearrangement hver år. Og det største ting, vi laver, det er Vejrup Byfest, Vejrup Sportsfest, som løber af stablen i uge 32 hvert år. Og det er et arrangement, hvor vi nyder stor opbakning fra lokalbefolkningen af. De kommer til stort set alt, hvad vi laver. Blandt andet kan vi samle ca. 400 mennesker lørdag aften til vores store festaften. Jeg hedder Niels Rasmussen og er formand for badmintonudvalget her i Vejrup. Vi har en ungdomsafdeling, en rigtig aktiv ungdomsafdeling. Vi har ca. 30 udøvere, der af og til kommer hjem med medaljer til os. Og så har vi også en rigtig aktiv motionshold, hvor vi er omkring 100 motionister, der spiller badminton 2 gange om ugen. Jeg hedder Susie Zachariasen. Jeg har en lille dreng på næsten 2 år. Grunden til, at vi godt kan lide at bo i Vejrup, det er, at der er gode pasningsmuligheder. Der er lige pt. 8 dagplejemøder.
Og jeg har lært mig høre herude i byen, at der er født 22 børn her i 2009. Men personligt ved jeg, at der kommer 2 mere til i hvert fald. Næste skridt er børnehave. Det har vi også. Skole, fritidsordning. Og der er også en ungdomsklub for de lidt større børn, som har åbent et par gange i ugen. Jeg hedder Susanne Enevoldsen, og jeg arbejder her i Vejrup, ansat i børnehaven, Snortoppen. Og vi har netop nu også fået et vildnæs til vores børnehaveområde, hvor vi både har bål og naturhytte. Og så drager vi ellers op i skoven, op i Vøgaslund med børnene. Hans-Jørgen Madsen sidder i Vejrups lokalråd. I en by af vores størrelse er vi meget godt kørende med hensyn til butikker og erhvervsliv. Vi har døgnkiosk, vi har en købmand, vi har en frisør, vi har en køreskole, vi har en tankstation, og vi har et rigt udvalg af mange håndværkere. Tømrer, smed, maskinforretning, møbelforretning og forskellige andre ting. Jeg hedder Susanne, og jeg sidder i forældregruppen for KFM-spejderne her i Vejrup. Vi er en lille bitte gruppe på omkring 18, 20, 25 børn nogle gange, som holder til ude i en lille hytte herude lige uden for byen. Jeg hedder Else Holberg Troelsen, og jeg er formand for lokalrådet her i Vejrup. Og sidste år, i år 2008, der havde vi jo den glæde at blive kåret som årets landsby. Det var jo en rigtig god oplevelse, hvor vi havde lov til at sige alt det, vi var gode til. Men jeg ser i hvert fald 2 ting som årsag til, at vi blev årets landsby. Og den ene ting, det er, at vi har gang i meget foreningsarbejde og mange bestyrelser. Og der tror jeg, at vi lever på en egen, hvor man i mange år har været vant til, at hvis man skal opnå resultater, så er man nødt til at stå sammen. Altså det kan man trække rødder helt tilbage til starten af andelsbevægelsen. Og den anden årsag er, at vi har en rigtig god beliggenhed. Vi har en hovedvej lige i nærheden og en motorvej lige i nærheden, og så ligger vi på Esbjerg-Kolding-strøget. Så det er nemt at komme hertil, og det er også derfor, vi har en del virksomheder, som har bosat sig her. Årets som årets landsbyen ære, nu da alt ellers skal være stort. Som du kan høre, er beboerne i Vejrup glade for at bo her. Men skulle der være noget, du ikke fik svar på, så kan du bare spørge. De vil helt sikkert gerne svare. Vejrup, min by, vågner på ny. Ranker sig lidt og vil værne sit ry. Landsbyens svar er det, du har. Mod at dog håbe klar.